Jeg hedder Ulla Sundvang og kommer fra Agerbæk, hvor jeg har boet i 25 år. Jeg vil arbejde for en god sammenhæng mellem Varde og Opland. Det skal være lige så godt at bo i byerne uden for Varde. Det er med andre ord lige så vigtigt med byforskønnelse i vores oplandsbyer. I Agerbæk er vi selv med til at holde byen flot, da vi har et torsdagshold, der frivilligt vedligeholder arealerne i midtbyen. Det er ligeledes vigtigt at støtte de lokale virksomheder, så de har mulighed for udvidelse. Som de er nu, får nogle at vide, at de bare kan flytte ind til byen, i stedet for at udbygge i vores områder. Med dette bliver der en afvikling af produktion hos os. En positiv side ved at bo i de små lokalsamfund er nærheden, hvor det også er meget vigtigt med et godt foreningsliv, som kan tiltrække yngre mennesker, der ellers vil bosætte sig i større byer, da der er flere muligheder for job og uddannelse. Stem på mig til valget, hvor jeg vil kæmpe for livet i hele Varde Kommune med fokus på oplandet.